Ja, i den her video vil jeg forklare og opskrive definitionen på differentialkoefficienten. Jeg har bestemt, at f x er lig x i anden, og derfor kan jeg nu tegne en graf, en variabel. Og parablen den er et punkt, f.eks. her, som jeg kalder for x0, og på y-aksen kalder vi det for f af x0. Jeg vælger så et hjælpepunkt, som ligger længere op på parablen, som jeg kalder for h plus x0. Og det kommer så til at hedde f h plus x0. Vi har nu en sekanthandling, som ligger her. En sekanthandling er en linje, der går gennem 2 punkter på en graf. Vi har også en tangenthandling, som går igennem x0, som er her. Og tangenthandlingen skal vi altså skrive som a til er lig f mærke x0. Sekanthandlingskoefficienten er bestemt ved as er lig f plus h x0 minus f af x0 divideret med h plus x0 minus x0. Og det kan vi så også skrive som f af h plus x0 minus f af x0. Og så dividerer det bare med h, fordi x0 og minus x0 går ud med hinanden. Så hvis vi lader h gå mod 0, så er grænseværdien for funktionen, altså differentialkoefficienten, som altså er f mærke 0. Jeg skal nu bevise, at hvis f er giver differential, så er f minus g mærke parentes x0 er lig f mærke x0 minus g mærke x0. Så jeg starter med at skrive sætningen op. Hvis f og g er differential, så er f minus g mærke x0 er lig med f mærke x0 minus g minus, eller mærke x0. Den måde vi gør det på, det er, at vi bruger trætrinsreglen, som siger, at vi først så skal vi opskrive sekanthandlingen. Sekanthandlingen den kender vi som as er lig f parentes h plus x0 minus f parentes x0 divideret med h. Hvis vi så lader h gå mod 0, så bliver f mærke, eller så får vi så det, vi helst gerne få til sidst. Vi har nu opskrevet sekanthandlingen, og det vi gør nu, det er, at vi sætter vores f minus g ind på f's plads, så der kommer til at stå f parentes f minus g parentes, og så h plus x0 parentes minus f minus g parentes x0, og så divideret med h. Vi har nu opskrevet sekanthandlingen for vores funktion, som vi har heroppe. Og så går vi videre til trin 2, som er det, at vi skal få en god idé. Og den idé er, at vi skal få det til at ligne det, vi har til at stå her oppe.
sætter nu f og g eller f minus g uden for parentesen, så der kommer til at stå f parentes h plus x0 parentes minus g af h plus x0 minus f x0 og så minus g af x0, og det så igen divideret med h. Vi hæver nu parentesen, som vi har. Så det kommer til at hedde as er lige det samme, vi har her. F plus h x0 minus g h plus x0. Og det kommer til at hedde minus f x0, og så minus og plus, det giver minus og minus, det giver plus, så der kommer til at stå plus g af x0 divideret med h. Nu skal vi så have det til at ligne det, vi skrev i vores punkt 1. Så vi sætter h, eller g og f'erne sammen, så der kommer til at stå at vi f h x0 minus f x0 divideret med h, og så stå minus minus g af h plus x0 plus g af x0 divideret med h. Nu er vi næsten færdige, men vi mangler at hæve parentesen, vi har heroppe. Så det vi gør, det vi siger, at vi siger præcis det samme, som vi har her. F parentes h plus x0 minus f af x0 over h, og minus, og så minus og plus, det giver minus, og der kommer til at stå g af h plus x0 minus g af x0 over h. Hvis vi så lader h gå med 0 nu, så kan vi altså få det til at ligne det, vi skriver i sætningen, at f minus g mærke x0 er lige f mærke g, og så videre. Så fordi at h går med 0, så kan vi altså sige, at f minus g er differential, og derfor kan vi skrive, at vi f mærke x0 minus g minus, eller mærke x0, hvilket også er det, vi har